Godt så. I dag skal vi så teste, Sims 4 lave en simmerdemo. Hold kæft, det ser sexet ud. Ja, prøv at se alle dem, der er på billedet. Jeg kan virkelig godt lide. Jeg vil se ham. Se ham lige. Kæft, han ser sexet ud. Det var nuttet. Prøv at se. Hende der, hun ser... Nej, det er videre. Videre. Okay, vi starter ud sådan. Shit. Holy shit, hvad fuck er det? What the fuck? Kæft, mand. Hvad er det her? Hvad er det, den skal gå? Hvad fuck er det? Okay, det er bare underligt. Okay, hvad skal Ej, kan vi ikke lave andet? Jeg vil være gammel pensionist. Jeg vil nok være mand også. Kan vi ikke lave små børn? Han er svag! Holy shit. Han ligner ikke for dig. Jeg er ikke stort hold. Nå, alligevel. Vi skal have mega tykke en. Rofo. What? Hvor fik jeg alt det der andet fra? Personlighed? Altså, det er sådan Sådan der. Han skal have lige lyde. Han skal have lys stemme, og så skal han gå. Sådan der. Det er ham løse. Han skal være lidt tykkere derovre. Det er lidt for trættende. Sådan der. Sådan hurtigt, der kan man have med. Mad. Det er sådan en gammel mand ting. Hvad er det her for noget? Han kan rigtig godt lide sport. Han kan godt lide mad. Hvad er det? Han skal være romantisk, er han ikke? Hvor er det han der? Romantisk? Han er pisse romantisk. Se hans overskæg, det er der han får det fra. Og så kan han godt lide... Nej, Forræder. han er også vanvittig. Nej, forræder. Han er doven. Og så... Ja, han meget... Han hader børn, nej. Nej, han er Han er en tyk. drengerøv. Han er doven drengerøv, der spiser sund mad. Og så er han tyk, så han spiser sund mad. Det er bare... Han skal have sportstøj på, fordi han tror, han skal... Nej, sådan der, nu er han swag. Prøv at se ham. Nå, man kan ikke... Nå, så det er, når han skal have fint tøj, det er sportstøj. Nej, han er sådan mega hipster. Men han skal så ikke sove, hvis han sover i en natskjort. Og jeg er ligesom blevet den klassiske en. Det vil til, at han fryser om natten. Hans stiller skal holde varme. Sådan her, lige på det her. Mangler han ikke sin bukser også? Nej, han kan ikke blive sådan med bukser. Jeg skal jo lige en nattrøje uden bukser til. Han kan godt stå med lange strømper om natten. Jeg kan godt. Skal vi gennem sudsko? Nej, jo. Yes! Lange strømper og sudsko, så var han med. Og det gør pænt. Yes, de gør penge. Fuck yeah. Fest? Hvad? Er det fest? Han skal ikke have noget tøj på ham til fest, han skal da bare mave til fest. Og så skal han have penge på. Okay, vi kan godt lave noget fest, skal vi ikke det? Okay, lad os lige tænke. Okay, hvordan skal han score dameren? Okay, til en fest? Ja. Så han kan godt lide at sige mand til fest. Han tror altid, det er klædet ud fest. Så der, det er hans, nu er han rigtig festlig. Sådan en skovmandskur, sådan. Ja, han ved lige, hvad det kan være. Når jeg går ud af skole, så er jeg en skovhugger. Jeg har hvide bukser på det fest. Jeg har godt nok ikke løbet motorsaven op, fordi jeg ikke kan bøje mig ned med alligevel. Jeg skal nok ikke forsøge. Hvorfor kan man blive blå af det? Fuck. Man kan have tatoveringer. Han skal have dele-tatoveringer. Ej, kan man ikke få dele-tatoveringer. Er skaberne Sims egentlig i sådan nogle avatar-fans eller? Det ved jeg faktisk ikke. Wow! Han skal bare have mega mange tatoveringer. Kæft mand, skal det ikke være sådan en stor tatovering i hvert fald? Skal jeg bare en stor tatovering? Hvordan slider man den igen? Sådan er det bare så. Hvad med den der ryg? Jeg kan godt lige sådan en stor på den ene arm, det er så fedt ud. Okay, noget der passer til ham. Altså, hvordan fedt tyk det der er sejt? Fordi han er tyk og sej samtidig. Jeg ved det her. Prøv stil. Prøv denne stil. Totalt han så fucking gangster. Hvor er det sjovt glad han blev! Med hans sexede stemme. Ja, det ser så godt ud til ham. Det går ikke det der. Det går. Hans personlighed er perfekt. Så er det ud med. Skal det være asiater? Jeg skal være tykke asiater. Han skal være asiater, skal han ikke? Ej, løst. Skal han ikke? Har noget mod asiater? Så han var en gammel tykke asiater med lys stemme, og han kan godt lide kvinder. Han trænger rundt af asiater.
det der tekniker til. Okay, han er svag nu. Den er rødhåret. Og rødt skæg. Og det kan også godt være langt, altså bare. Man kan også godt vist, lad mig se, om man kan det i de nye. Nej, det var laver den. Sådan der. Goddag. Kan jeg ikke sådan derude? Så skal han have sit gamle skæg igen. Han skal garanteret ikke så fint ud med meget, det der ser også fedt ud. Det er lidt fint. Ingen hatte. Ingen resteret til pladsen. Vil der se mere? Nej. Nu får han stadig hun nattøj på, hvis vi gør det her. Kan vi ikke give ham nattøj på med? Så han sover med fint hår, og han går i byen med... Nå, skal han have fint, så skal han have sine super asiaterbriller på. De havbriller med. Super nye havbrillerne. Det er det, man skal bruge til, når man skal tælle ris. Lave sådan en ris. Når han laver arbejde, så skal han ikke have briller på. Så skal han have sådan en lille fin hat på. What? Okay, han er fan af... Ja, der var den. Det er en doven fan, det er en doven, så skal han så ind på. Der er også sådan en kineserskrift, yes. Ni hao. Han er sexet sådan der. Jeg forstår bare, når han kommer løbende, fortsætter når alle pigerne, de bare kigger han. Så kigger han lige til siden, så laver han sin nye stemme. Hey, tøser. Så er det fint, så det jo. Så kigger man på den, så løber man bare ind i en skraldespand, falder ned i en sø eller noget, forestiller jeg mig. Ja, hvad er det her? Fest, så har han også fint hår. Tilbage, han er faktisk ret sej, han er gangster. Men jeg får sådan, han er ikke den bedste. Det er fest, så skal han også et dogtag på. Meget, nej, det er sødt. Det er sødt. Ej, det er sødt. Nu lige... What the fuck? Den der. Ja. Skæg. Kan man synes, det kommer mere? Ja, det var så, altså, han kunne vælge gågang, og den er tilpasset, det er fint, og... Og det her, det var også på plads, og... Jeg vil rigtig gerne have noget mad at gøre i sin fremtid. Han er... Nej, han er jo asiater, skal han ikke? Han er en asiater, der godt kan lide mad. Han er sådan en asiater, så glad han er. Han er en asiater, der flyttede til USA for at blive tyk. Det er en strøm, han tænkte sig at være den første amerikanske superbrød. Han skal hedde... Lee Mark Sagetits. Nej. Han skal hedde... Ni hao. Hvad skal han hedde? Asia... Asas. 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 Asia Asas. Asia Asas. Hvad har vi gang i? Ja, det kan vi. Men det, altså, hans navn er så... Okay, det er forstået. Okay. No! Det kan jeg godt lide. I 2 gange kan jeg lide det. Yay, nu har vi Asas. Så han er bare herinde. Så skal vi lave flere. Okay, så det er manden i huset, er det ikke? Jo. Okay, skal han så ikke have skal han have en kone, eller skal han bare bo sammen med sin ven, fordi han er sådan en drengerøv med det? Nej, kan man sige, hvad er det? Hvad er hans søskende? Han skal have en bror. Han er færdig. Det er hans mor. Hans mor? Ja, det er hans mor. Hans bror, han hedder... Hvad hedder han? Den hedder Asia. Han hedder Asia. Han hedder Rissen. Rissen Asas. Han var andre fik den dybe stemme. Og han elsker. Men skal han ikke være gangster, eller hvad? Han er... Han er tyk og gangster, skal det ikke være sådan? Jo, men hvad skal han være god til? Han er meget aktiv. Han er meget aktiv, skal man nørde også, det kan være. Det han er meget aktiv musikelsker. Han er meget... Kan du ikke sige... Kan du ikke se det for mig, kan det musik? Hvad er det? Bror. Ufælde mand, bror. Okay, hvad er det, siger med bror? Var det med, at han skulle sådan en til mange penge? Yep.
skal ind og tjene mange penge, så han skal se virkelig gangster. Feminin. Hår. Jo, vi tjener penge. Snobbet. At se ud, hvad det er. Nå, sådan en stjerne. Skal han gå sådan en stjerne? Ja, ja. Han er en ægte stjerne. Han er en star. Han er en stjerne i hans liv. Og så er han ud sådan noget fint. Og det han er sporty. Det er når han skal sove, så er han nørd. Når han er fest, så ser han virkelig grim ud. Det kan vi godt gøre lidt bedre. Kan vi ikke det? Ja. Så de er en familie, og så har de sådan, prøv at se her, hvor gangster der. Så de får sådan en stilling efter, hvad du har valgt faktisk. Han er romantisk, sådan noget, så har han også lidt tykkere, så sejser. Og han der bare gerne penge og sådan noget. Så står de sammen, så de er begge sådan fra bøskæde. Men hele hunden, de er tykke. Okay, skal vi ikke se ud som en så fred? Det synes jeg var bedre. Okay, skal vi sige det var det? Det kan godt. Yay! Det er for at kende forskel på, skal man høre dem, når de siger noget. Det er så smukt. Men det var alt for Skal vi sige, det var det så, eller skal vi have en større familiemål? Nej, vi kan godt sige, at det vi kan altid. Okay, det var det. Det var det. Nu er jeg færdig. Jeg er færdig. Nu er jeg færdig. Sådan. Okay, så det var vist... Så kommer en svækken der. Ja, det er hun egentlig. Og så røg håret ned. Nu har de en søster. Hun var det svage punkt i familien, så kan I se. Så vi ses en anden gang. Så hygge jer derude, og man skal bare søge. Godnat. Finn!